Hej folkens, velkommen til. Det her er Mission Manddrab. Har du ikke set det før, så vil jeg hurtigt lige forklare nu, hvad det er, og så vil jeg komme med en bitte forklaring på, hvorfor der er gået så lang tid. Og sådan lidt. Så jeg vil bare lige sidde og snakke her de sidste, eller de første 5 minutter af den her video. Det her, det er Mission Manddrab. Og Mission Manddrab, det går ud på, at jeg er syg i hovedet i Sims, og går efter det, at jeg skal nok så mange mennesker som muligt. Det gør jeg med én karakter. Han skal simpelthen gifte sig, eller komme sammen med nogen, flytte sammen med dem. Få deres penge, altså han må ikke have et arbejde. Den eneste måde, han må tjene penge på, det er at få deres penge. Så slår han dem ihjel, og så bliver vi ved. Og så skal vi sætte nogle mål i løbet af serien, men det tænker jeg, det gør vi her i afsnit 1. Og så skal I skrive det nedenunder. Og så en lille forklaring. Det her, Mission Manddrab, det har været under utrolig lang ventetid, fordi jeg har ikke haft mulighed for at kunne lave det, fordi jeg har fået ny computer. Det vil sige, at hele mit gem, altså alt, hvad vi har lavet før, det er væk. Og ja, det betyder, at vi skal starte helt forfra. Så nu kan alle komme med i Mission Manddrab, som ikke har været med i det før, og jeg, som godt kunne lide det før, det er pisse fedt. Vi starter bare forfra, det spiller bare. Helt ny karakter, helt ny serie. Udover det, så vil jeg gerne lige hurtigt sige, at Playgames, de har sponsoreret den her serie til mig. så det er fucking fedt. Tusind tak til Playgames. I må virkelig gerne støtte mig ved at gå ned i beskrivelsen og lige trykke på linket. Bare tryk på linket, det hjælper mig fucking meget. Og så købe nogle spil, det bestemmer du selv. Men bare tryk på linket, det er fuck, det er fedt. Fuck, det er fedt. Men så synes jeg faktisk, hvis jeg kommer i gang, nu synes jeg, jeg har snakket nok. Vi starter forfra i Sims. Hopper vi lige herover. Hey, sådan der, nu er vi inde i Sims. Og vi skal simpelthen lave en ny karakter. Og jeg er ked af. Snobbet gang godt. Bruh, det der, det kan jeg ikke. Feminin. Hoppende gang godt. Hvorfor kan man ikke se den fra siden? Dunke-dunke-dunke-dunke-dunke. Den er faktisk meget fed. Det der, det kan jeg ikke. Det skal den her. Han er fucking G, han er. Okay, så skal vi have sådan noget rigtig, rigtig scoretøj. Ej, ham han kommer til at tage kejler hos damerne, mand. Og så skal han have dem. Det var ikke så heldigt. Vi gør sådan her. Han er så fucking G allerede. Jeg kan allerede bedre lige ham her, end ham den anden, vi havde. Han er bare en rigtig pimp. Det er fucking sindssygt, det her. Det er det, vi gør. Og så skal jeg bare lige have en anden farve. Men en god ting i mine øjne ved, at vi også starter forfra, det er faktisk, at der er kommet den nye udvidelsespakke, som hedder Arbejdstid. Og den har jeg også fået af Playgames. Og det er fucking fed. Arbejdstid, det er. Jeg har ikke prøvet det endnu, men vi kommer heller ikke til at prøve det i Mission Manddrab, fordi vi må ikke have noget job. Og dem, som vi tager ind hos os og gifter os med og sådan noget, dem må vi heller, altså de må heller ikke have et arbejde. Det må de godt, men de må ikke tage på arbejdet. Så han skal i hvert fald være all in på sådan noget kærlighed shit. Ja, hvad vil han gerne? Sjæleven? Nej, det vil han ikke. Den simmer vil gerne afprøve en masse forhold og gå på dates med forskellige interessante simmer. Det er lige præcis, hvad vi gerne vil. Vi vil gerne lidt rundt over det hele. Og lige nede var det til jer, som ikke har set Mission Manddrab før. Det her er serien, hvor jeg viser min mørkeste side. Og jeg er det, man kalder player. Og jeg er det, man kalder morder. Og ja, det er sgu bare sjovt. Det er bare sjovt. Det spiller bare. Hader børn? Nej. Nu fik jeg lige beskrevet på Facebook om det. Tiny. Okay, fuck ham. Familieorienteret, det er fucking ligegyldigt. Drengerøv, forholdsfobi, nej, han skal gerne have en masse forhold. Han må gerne være. Den er sgu lidt svær. Den er lidt svær. Skal han være perfektionist? Ja, han skal altså. Ja. Og han skal også være hvis han er geni, så har vi stor mulighed for at kunne. Nej. Ikke den her gang. Sidste gang der havde vi det sådan, der må vi gerne tjene penge i hjemmet. Altså, vi må gerne male. Jeg skal ikke have Alexander. Det var noget lort. Han sidder Emil. Hej Emil! Hej! Sådan der. Fed nok. Fuck, han er meget G, han er. Det er mega nice. Det er fucking cool. Det er det, vi gør. Vi skal bare i gang. Hej! Det er hans efternavn. Det er fedt nok. Det er fedt nok. Og jeg har dukket alt min apple juice, så det er fedt nok. Det spiller bare. Okay, hvor skal vi bo? Jeg kender kun Willows Creek, for det er den, der var der før. Så er der med 20.000. Hvorfor gik der en dinosaur?
Det skræmmer mig lidt. Stenhullet. Og det koster kun 1500. Og så kan vi bygge vores eget. Spørgsmålet er, om vi gider at bruge tid på at lige bygge vores eget. Det vil vi gerne. Det vil vi gerne, for det viser sådan, hvordan vi opbygger os til at bare blive det største nogensinde, og bare have så fucking mange penge. Så ja, vi skal sætte nogle mål i den her serie. Så hvis I har nogle forslag til mål, vi skal klare i den her serie, før vi kalder den her sæson færdig. For at vi skal lige ændre styringen, det er rigtigt. Jeg skal have styring som mål, som det var i, i Sims 3. Styring kamera. Det er Sims 3 kamera. Sådan der. Det her, det kan jeg altså bedre håndtere. Sådan der. Vores lille pimp, han står her, og vi skal lige hurtigt have flækket et eller andet hus sammen. Og spørgsmålet er, om vi bare skal smække sådan nogle færdigbyggede ting ind, så det går lidt hurtigere. Det ser sgu da voldfedt ud. Det ser fucking grimt ud. Det der er fucking pimp. Vi kan godt lide det her. Vi kører pimplivet. Det er for sindssygt. Hvor er døren? Vi skal vende og omvende. Nå, det kan vi gøre efter. Fed. Jeg vil egentlig gerne det vender, så vi kan se det ser lækkert ud. Sådan der. Og vi tager dig lige med her. Kommer til at være her. Sådan der. Nu har vi køkken. Starten er vigtig. Vi har et køkken. Et køkken. Bum bum. Sådan der. Så har vi også en lille gang, som man kommer ind i, når vi går ind i huset. Jeg skal lige flække en dør på her. Den her dør, den vil være så G her på. En dør er det selvfølgelig. Ej, det ser fandme så meget. Hold kæft, det er fedt, der er kommet sådan nogle dør her. Det elsker jeg. Nu sidder vi og fanboy over Sims. Fangirler. Ved du, at vi fjerner altså den væg der. Mit OCD. Men. Ej, nu vi fjerner ting. Jeg sidder bare og trykker på alt muligt nu for at prøve at fjerne det her. Jeg skal nok finde ud af det. Det er fucking irriterende, at jeg ikke kan huske, hvordan... Ja tak, sådan der. Vi kan også bare gå tilbage i det, det er lige meget. Skriv lige ned under, hvordan fanden jeg sletter ting, for det kan jeg godt bruge til næste afsnit. Så venter jeg mig op til næste afsnit til, den har jeg lagt ud. Ja. Hvor er den? Stop it. Hvor er den dør, jeg skal bruge nu? Var ikke den, vi kigger på? Nice. Det her, det kommer til at se godt ud, når først vi er færdige. Husk nu, vi starter fra bunden, og så bygger vi os opad. Started from the bottom. We're still there. Men vi skal nok komme deropad, tro mig. Kan man få sådan en fucking store dør? Det her, det er fucking G. Der er også kommet nye ting. Jeg har så ikke det der vildmark noget, som de også har. De har også lavet selve vildmark ekstra pakken, hvor du sådan kan komme ud i skoven og sådan noget. Men den så lidt kedelig ud. Det virkede til, at det kunne være sådan ekstra ting og sådan noget, du fik. For det sted, hvor du kom hen ekstra, det virkede sgu lidt trist. Hold kæft, der er mange nye ting her. Og det er sådan noget mega, mega stilrent noget. Det vil godt lide det her. Prøv nu at fjerne den der. Ven. Tak. Ven. Lad nu være. Nu kommer den også der. F 100. Jeg skal ikke guides til noget som helst. Stop. Ven. Wow. Kan vi ikke sætte et helt rum igen? Tak. Og så skal vi have køkken har vi. Badeværelse. Det passer sygt godt. Køb rum. Så skal vi selvfølgelig lige vente rigtigt. Så vi gør sådan her. Sådan der. Og trækker den hertil. Bliver vi træt af det? Den kommer selv ikke der. Skal vi lægge den her? Det tror jeg. Jeg tror det er hurtigere. Og så har jeg et eller andet soveværelse og sådan noget her. Nu må vi lige se hvor store soveværelserne de er. Det her det er de sidste penge vi har. Skal vi bruge andet efter det her? Vi har mad, vi kan sove, og vi kan gå på toilet. Nej, vi skal ikke bruge andet det her. Det her hus, det kommer at blive så mærkeligt.
Men man kunne selvfølgelig også bare sætte den her herover. Stadig et mærkeligt hus, stadig et mærkeligt hus. Hvis nu flytter den her, sådan der. Så går den sgu lidt ind i det Facebook der, ikke? Så er der en dør til udenfor. Kæft, det er lækkert. Det var overhovedet ikke sådan, der vi ville have det. Så dig hopper lige herover. Se, og døren. Ven. Jeg skal bruge døren. Det er fordi, der står så mange ting. Den kommer vi lige herover. Sådan der. Det er lidt et mærkeligt hus, vi skal nok. Hvorfor har den rykket det der? Sådan der. Tak for det. Jeg tænkte også lige, nu er vi fucked. Sådan! Huset er ikke helt fucked up. Hvis jeg rykker den her til. Ja. Nu bliver det bare sådan lidt for småt, så jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi rykker den ud igen. Sådan, det gør ikke noget, det ser lidt fucked ud. Så kan vi bare tage fat i rummene her, kan vi ikke? Og så bare lige. Sådan. Ja. Det her, det er lækker nok. Nu er der plads. Vi har god plads. Vi har 400 tilbage, og vi skal også have mad. Og vi har ikke noget arbejde. Så vi skal faktisk ud og score en allerede i første afsnit, hvis vi kan det. Og så få nogle kontanter. Noget cash. Nogle kolde. Det er nice nok. Vi skal også have lavet noget væg. De jer, som ikke har set Mission Mandrap, for I skal vide, det her det er sådan noget mere sådan noget chill-serie. Vi sidder egentlig bare og snakker om alle mulige random. Jeg burde ikke have lavet den væg der. Jeg lavede heller ikke den væg. Vi har ikke råd til en dør. Hvad fanden gør vi? Fordi nu ved jeg jo ikke, hvordan jeg fjerner den her. Made it. Okay, jeg fandt ud af det. Tusind tak, fordi I skrev det nedenunder. Det er dejligt. Nu ved jeg da mest, hvad man gør. Okay, vi skal have pimpen her i gang. Gå ind i dit... har vi telefon og sådan noget? Følg det med her. Vi har selvfølgelig vores mobil. Det er altid noget. Men har vi brandalarmer og sådan noget? Jeg har en M-head. Lige for at det her også lige kommer på plads, så sætter vi den lige der. Ja. Sådan der. Han har et lækkert nok sådan et indrettet hus, synes jeg. Hvor skal du hen, ven? Gå og introducere dig til naboen. Du tænker klogt, min lille pimp. Det er godt, det her. Det er en mand. I skal vide, i den her serie, der har vi altså heller ikke nogen grænser for, hvem vi scorer. Vi skal bare have deres penge. De dør jo alligevel. Så ja, det er mega nice. Lad os lige gå hen og se, hvem der... Der bor ikke nogen. Men vi tager herover så. 100%. Vi er så ligeglade. Vi tjekker, hvad der sker. Kan man egentlig i Sims eje flere hus? For det kunne være voldsomt. Men det tror jeg ikke. Der bor fandme heller ikke nogen. Bor nogen herovre? Det herovre, det ser voldhyggeligt ud. Der må sgu da bo nogen. Altså må man bare vente på, at nogen går forbi. Det var den taktik, vi kørte i lad os kalde det sæson 1 af Mission Mandrap. Den her sæson, den skulle helst ikke slutte, før der bor nogen. Men de kan ikke have særlig mange penge, når de bor her. Og det er en mand. Dreng. Det er en ung voksen. Ja, det er godt, du. Vi tager hjem. Så vi ved, vi har en nabo, som ikke har de største kontanter. Det er fedt nok. Det er fedt nok. I den her serie handler det kun om kontanter, så lad os vente på, når nogen går forbi. Vi venter spændt. Det må godt gå lidt hurtigere. Potentiale. Sjov præstation. Hvad så, babe? Hvad så? Spilleren. Det virker. Man skal bare sige spilleren, sagde den der. Lær at kende.
Vi kan ikke, vi, altså lige meget hvad, så skal vi jo sådan set lyve om vores karriere. Vi kan ikke sige, at vi samler chicks op på gaden, slår dem ihjel og tager deres penge. Det er ikke det smarteste. Så tror hun, hun fatter en lille smule af, hvad det er, vi har gang i med hende. Så det kan vi ikke fortælle hende. Vi står bare og snakker lidt med hende. Skal vi skræmme hende? Nej, skal vi ikke. Spørg til, hvordan dagen går. Det spiller. Spørg, om vi skal hænge ud. Nå, spørg om karriere. Det vil vi gerne vide. Vi vil gerne vide, hvor meget du tjener. Money er the shit. The shit. Okay. Vel. Venlig. Og vi tager... diskuterer interesser. Interesser, det er vigtigt. Og så spørger, om vi skal hænge ud. Okay, hvad er hun? Kan vi ikke... har fundet ud af, at Nancy arbejder som forbryder hos gangsterfruer. Jeg er rigtig bange for, at vi ikke skal fuck med hende her på nogle punkter. Hun er gangster. Hun går ind og stjæler vores ting nu. Vi skal fucking holde øje med hende der. Hvor, er hun stuck? Tiden går videre, men hun står bare. Nå okay, så fløj hun bare lige indenfor. Fint nok. Det er super. Kald hen. Snak med hende. Hvis hun stjæler. Jeg sværger, vi slår hende ihjel. Så får vi alle hendes gangster venner med sig. Det er ikke så godt. Det er sladder. Vi begynder at flirte med hende lige om lidt. Og så håber vi, at det bliver real. Giv knus. Jeg lover, at vi slutter ikke den her, det her afsnit. Første afsnit, før vi har scoret en. Og i gang med at slå hende ihjel. Og noget siger mig, det er hende her. Hvorfor vender hun ryggen til mig? Hun skal ikke vende ryggen til mig. Forresten, folk, en ting, jeg har overvejet rigtig meget at gøre med den her serie, det er at gøre sådan, at jeg laver highlights af, hvad der sker. Så hvis man... ikke har set afsnittet, så kan man ligesom lige følge op på det, så kan man se næste afsnit. Ish. Jeg ved det ikke helt. I må lige skrive noget. Forslå en skør plan. Beskriv en ny idé. For eksempel som slå hende ihjel. Det spiller rigtig godt. Sygten stiger. Oh, fuck. Jeg tænker også langsomt, mand. Det er derfor, det går så. Okay, ven. Snak færdig. Hun skal lige sætte sig op igen. Okay, romantik. Tilbyde en rose. Så længe det ikke koster os penge, for det har vi ikke råd til. Og... nu skal jeg se, om jeg kan følge med. Spørg om single status. Hun kan godt lide penge. Så må hun have penge. Forbryder af de her penge. Kom lige mange med til udseende. Okay. Det ser lovende ud, det her. Og det er en god første fløjt. Jeg tænker lidt, at vi skal have et mål med, hvor mange gravsten vi skal have i haven. Det kunne være nice at have 50 gravsten fra forskellige chicks, vi har været sammen med. Okay, nu kan jeg allerede se, at jeg begynder at tænke sådan lidt psykopat-agtig. Og det er også okay, bare jeg ikke gør det i virkeligheden. Så må jeg godt gøre det i Sims. For helvede huset. Du burde stoppe det her. Okay. Nu lader vi lige køre det her færdigt, så ser vi, hvad vi får mulighed for at gøre med hende bagefter. Kan hun ikke lide, når vi flytter? Hun kan ikke lide, når vi flytter. Afbryd missionen. Vi skal nok få hende her. Vi siger undskyld til hende først. Så taler vi om vores drømme. Vi går ind og bliver sjove. Vi laver en parodi af hende og hvor klam hun er. Og så går vi ind og laver noget med makrel. Jeg tror der stod makrel. Det gjorde der ikke. Så vi laver ikke noget med makrel. Men vi gør alt det her. Og så sidder vi lige og manipulerer med hende og gør det lidt sjovt og sådan noget. Sætter vi os lige på sofaen imens. Ja. Vi sidder og snakker, vi sidder og chiller, vi lægger an på hende. Ja, vi gør. Og det var sådan lidt, jeg skulle lige tænke lidt over, om vi skulle lægge an på hende, fordi hun virker ret... nah. You ain't do that.
Umiddelbart så lå hun også lige lægge an på hende. Hun lod os umiddelbart lige lægge an på hende. Og så ved I godt, hvad det betyder i den her sag. She's gonna get it. Oh yes. Oh yes. Vi gør det her. Jeg burde virkelig se at komme afsted, siger hun. Nah. You ain't not. You ain't not. Vi sidder bare og fucker mere op lige nu. Vi sidder bare og fucker endnu mere op lige nu. Okay, hende der, hun bliver et mål at score senere. Fordi lige nu der... Åh, en gammel dame! Hænger op hendes jejse. Ej, lad mig være så trist. Ven, nu vær. Bare snak med dig. Stå på gaden. Præsentation. Nu går du væk fra hende der, den der, den nogenlunde lækre trunde, der sidder på sengen. Og nu går du over til hende, den gamle dame, i stedet for. Og håber på jackpot. For de gamle mennesker, de har penge. Vi tilbyder hende en rose. Vi lyver lidt om vores karriere. Vi spørger ikke, om vi skal hænge ud. Ah. Vi laver skøreøjne. Og så laver vi en parodi. Og så spørger vi til, hvordan dagen går, for hun så lidt trist ud. Sådan, sådan, det går allerede bedre. Bliver vi ikke bare kørt ned af biler lige nu? Balladefærdigheden, okay. Spurgt. Okay, så vi skal selvironisk vildheden. Kys ind på hånden. Vi er i gang med at score en gammel dame lige nu, vil jeg så gerne lige i. Det ligger lidt i baghovedet og siger, det her det er altså lidt forkert. Men vi er lige glade, for vi vil gerne have pengene. Så, vi fortsætter. Og så ser vi, hvad der sker. Fordi jeg har lovet jer, at vi afslutter ikke det her afsnit, før vi har... Der er noget, hun ikke kan lide. Okay, hende der. Og det er den der spøg familie. Dem kan jeg godt huske fra sæson 1. At de er svære at få fat i. Jeg tror umiddelbart lige, at vi skal gå ind og passe os selv lidt. Fordi lige nu der scorer han da godt nok ikke en skid. Vi skal nok score en dag. Vi skal nok score en dag. Vi skal bare lige tænke over, hvordan vi gør. Der er noget, vi gør forkert. Der er noget, vi gør meget forkert. Så vi må lige lave noget mad. Og det skal bare være sådan noget salat fra haven, fordi så får du masser af energi. Og så skulle han gerne være klar til at gå ud og pimpe livet. Køre pimplet. Hvad ved du? Ja, du får ikke noget mad. Vi kan køre sådan en hadforhold til hende. Kan du godt bare smide hende ud? Hun stjæler et eller andet. Ja, godt hun gik. Super. Det var der, hvor jeg spottede en kvinde, som løb. Og det var der, hvor jeg fandt ud af, at den kvinde... Skal vi bare i cirka 5 minutter, hvor vi fik hendes penge, så skal vi slå hende ihjel. Jeg indså det. Jeg kunne se lyset. Hej babe! Okay, vi skal først skal vi lære hende at kende. Skal vi til hende byde en rose, fordi kvinder ikke gør lige roser. Sådan der, så skal vi i gang med politik. Politik. Fordi det skræmmer slet ikke alle kvinder væk. 100%. Fortæl en vittighed om aber. Og skal vi ikke give til hende. Vi skal fortælle hende en flirtende vittighed. Lille fortæller hende, du er tyk, men du er sød nok. Ja, det er godt nok. Lav skøreøjne. Det spiller igen. Hun er familieorienteret. Så kunne hun kunne godt være interesseret i sådan en pimp som os. Wow, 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 hørte I det? Det skal jeg til at sige. Når jeg er ude i byen. Så spiller han. Spørg mig, ja. Kys på hånden. Det kører det her, vi kan lide det. Ulla Bak. Hun er Ulla Bak. Det er okay. Hende her. Hun er single. Det her, det er altså helt fint. Det er helt godkendt. Omfavn. Og romantik, og stille et vores spørgsmål. Hvor stor er din sko?
Og give kompliment for udseende. Og så tror jeg bare, det spiller det her. Hende kan vi godt lide. Hun er ikke en af de der snobbede gamle damer, som ikke... Hvad skete der derovre? Første kys. Okay, vent lidt. Vi venter lige lidt med første kys. Vi skal lige... give kompliment for udseende. Og så tager vi første kys, og så tager vi den. Når det kommer... Du skal ikke hjem, babe. Du skal ikke hjem. Hun får lov til at gå, når vi har kysset hende. Yes! Mm! Fuck, det er godt! We are on it. Det er nice. Fuck det, vi kan ikke tage det første kys igen. Det går sgu ikke. Sex til positur. Spørg om vi skal blive kærester. Det er nok lidt hurtigt. Men vi gør det. Det er fucking hurtigt. Det er fucking... Åh, de kysser igen! Det kilder lidt. De er lige blevet kærester. Nej, hvor fint. Tillykke med det, du. Nu skal hun dø. Så snart hun lige flytter over til os, giver os hendes penge. Lidenskabelig kys. Vær spændende. Fri til hende. Menneskabet er ikke højt nok til det. Okay. Det kommer nok. Ui! Der fik hun lige tungen. Så lige snakke om seng. Hvad sker der i en seng? Du sover. Så vi skal også lige spørge hende om... Vi skal... Tag en dyb samtale. I skal også blive lidt mere venner, ikke? I stedet for kun fucking stå og poppe tunge i kæft med hende. Wow. Det kører det her. Nu spiller det. Nu har vi en kæreste. Det er færdigt. Oh, fuck. Den er hurtig. Kvinde! Går hun ind til os? Ja. Prøv at få barn. Bruh. Aldrig i fucking... Okay. På et tidspunkt, der kan vi godt finde på... Vi skal ind af Yahoo. På et tidspunkt, der kan vi godt finde på at få en ekstra lille pimp. Men det kunne være, når vores anden pimp, han er ved at dø. Det her, det er romantic. Vi sover bare. Det spiller. Hun står bare glor. Det der, det minder mig om gyserfilm, jeg har ikke engang set. Paranormal Activity. Der står de bare op. Står bare. Okay. Ikke gå væk! Hun skal ikke gå væk! Det var lige ved at gå galt, det der. Man beder aldrig damen om at gå væk. Du skal bede hende om at komme til dig. Det var lige husets sygeste scoretrick ever, I fik der. Okay, vi skal også tilbyde hende ros, og vi skal... beundring, og vi skal... banke på vidighed. Sladder. Prøv at få barn. Nej, det skal vi ikke. Nej. Dyb samtale. Okay, jeg synes, vi har snakket nok nu. Nu synes jeg godt, vi kan flytte sammen. Okay. Spørg om flytte sammen. Oh my god. Det har kun taget 30 minutter, det her. Hvorfor spurgte du ikke om flytte sammen? Hvorfor spurgte han ikke om at flytte sammen? Hun virkede ikke interesseret. Spørg om at flytte sammen! Så gør det der for helvede! Det er travlt! Okay. Nu skal det gå langsomt, fordi det er det faktisk den vigtigste part. Ja, gør det.
Det her, det kan vi godt lide. Det her er stedet, hvor vi... 20.000! Kvinden har ingen penge? Okay. 20.000, det er fint nok. Det er fint nok. Vi får 20.000 ind, og vi kan betale nogle regninger og sådan noget, og udvide huset lidt, og økonomien kører nu. Det betyder så også, at vi skal til at have vores første gravsten. Og jeg synes, I skal foreslå ned i kommentaren, hvordan skal vi slå hende her ihjel? Skal vi bare spare hende ind i rum og brænde hende, som vi plejer? Eller skal vi drukne hende i en pool, eller... Hvad skal vi? Det må jeg meget gerne hjælpe mig med. Og så vil jeg hoppe tilbage til skærmen her. Og sige tusind tak, fordi I tog med i første afsnit af sæson 2 af Mission Manddrab. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. I må komme med nogle forslag til, hvad det er, vi skal gøre. Og indtil vi ses næste gang, så vil jeg bare sige farvel. Og husk lige at hjælpe mig. What is this dirty moonshine of which you speak? Hjælp mig med at tjekke Play Games. Bare tryk på linket, det er lige nedenunder, og så ses vi i næste afsnit. Husk nu at skrive alt nedenunder, jeg har sagt i det her afsnit. Vi ses. Husum is out.